Goddag. Først en nyhedsoversigt. Reportage fra Gallafesten, postkort fra Lissabon og forårskoncerten. Først til Gallafesten. Det store spørgsmål var, fik alle en date i år? Eleverne er begyndt at ankomme til Nyborg Gymnasium. Om lidt skal alle i fine kjoler vises frem til lancierdansen. 2/3 af eleverne er piger. Har du fundet en galdate? Det kan du tro, jeg har. Hvem er det? Det er Christine Nielsen. Hvordan er I så blevet parret sammen? Jamen, jeg tror det var faktisk utroligt tidligt. Og det startede jo bare med, at vi fandt ud af, okay, vi kunne nogen sådan lige det samme tøjstil og sådan noget. Og så tænkte vi, hvorfor går vi ikke bare som vi havde alligevel nogen date? Har du fundet en galadate? Ja. Hvem er det? En god venner. En god venner. Hvordan er du blevet kædet sammen med ham? Han spurgte, og så sagde jeg ja. Hvor har du købt din kjole henne? Jeg har selv syet den. Du har selv syet den? Den er rigtig, rigtig flot. Har du fået en galadate med dig i aften? Ja, det har jeg. Hvem er det? Det er den bedste af slagsen. Hvor har du købt dit galatøj hen i aften? Det har jeg i Tyskland. I Tyskland? Hvem er din date? Det er min kæreste. Hvor fint. Det var dejligt. Du må have en god aften. Tak lige meget. Gallafesten fandt sted den 7. marts. 2. B var på studietur til Lissabon den 22. marts. Det er søndag den 22. marts, og det er koldt. Vi er klar til Lissabon, og forventninger til turen er høje. Efter en lang rejse er vi herinde. Her står vi foran den 45 meter høje Eiffeltårns-inspirerede gadeelevator i midten af byen. Heroppe fra kunne vi se hele centrum. Lissabon, eller Lisboa, som de siger hernede, er delt op i mange forskellige bydele. Vi havde før turen fået uddelt 4 forskellige bydele, som en lille landsby ud på 5 grupper. I grupperne skulle vi planlægge og tilrettelægge guidede ture med os som vejvisere. Vi har hver især fundet informationer om vores bydel, så vi kunne udvælge de seværdigheder, der interesserede os, og forberede oplægger. I 1700-tallet var der et jordskælv, der lagde store dele af byen øde. Dette er et af de få bygningsværker, der overlevede flammerne. Dog kan fortidens ar stadig ses. Her i Lissabon er det stadig helt almindeligt at bruge sporvogn til at komme rundt i den store by. Både busser og sporvogne er brugt meget af de lokale såvel som turister. I forgårs tog vi bussen til bydelen Belém i udkanten af Lissabon. Her så vi et meget gammelt og berømt kloster bygget i 1500-tallet. Klosteret er især kendt for at være så gennemført i en speciel bygningsstil. Det var det meget spændende, men der var der også tid til sjov. Helt hernede er det varmt og mega lummert. Om natten er det i hvert fald 17 grader, så selv på vores aftentogter var der ikke brug for jakker. Hver eneste dag render vi rundt med solbriller mod den skarpe sol. Der er langt til de forskellige ting, vi skal se, og vi har travet sålerne af vores sko. Ingen ved, hvor mange kilometer vi går om dagen, men vi er helt sikkert gået op imod de 10 kilometer. Så er der utrolig mange escadinhas, også kaldet trapper. Alt i alt er det en fantastisk tur. Vi håber, I har det godt, og regnen ikke er for slem. Wish you were here. Manden i det sidste klip er lektor Sune Jørgensen. Han nåede at flyde hjem. En af skolens stolte traditioner er forårskoncerten.
Jeg står herude foran skolen, og der er cirka 20 minutter til, at forårskoncerten den går i gang. Hvor at mange af klasserne på Nyborg Gymnasium de har forberedt nogle sange, og det glæder vi os rigtig meget til at se. I må være et par stolte forældre. Jamen det er vi da også. Ja. Hvem er I kommet for at se? Anders i 1. G. Ja. Og jeg tror, han skal synge, har vi hørt. Så det er vi spændte på. Det var, hvad vi havde valgt at bringe i denne udgave af NG News.